Karen, anfører på Valgrødskolens hold 1. I har lige slået jeres kammerater på hold 2 med 16-0. Tillykke med det. Mange tak. Hvad siger du til den kamp? Jeg synes, vi spillede en fin kamp. Det var lidt svært at få det til at fungere. Der var nogle ting, der gik lidt langsommere, end vi kunne have gjort det normalt. Men jeg synes, det gik godt. Det er klart, når man laver 16 mål. Hvad vil I gerne have til at fungere bedre? Vi kunne måske have spillet den lidt bedre rundt sammen. Det hele det blev meget løb, og ja, vi kunne løbe lidt mere for hinanden og spille bolden rundt om de andre, tror jeg. De andre, det var et meget kompakt forsvar. Ja. Det er svært ved at komme igennem. Ja, lidt. Altså det hele det blev samlet lidt inden for en mål for at forhindre, at vi kom igennem. Så vi kunne have spredt det lidt mere ud, og det kunne det andet hold måske også. Ja. Godt, men tillykke med det alligevel. Mange tak.